Hvis du gerne vil have langt hår, så er det Flexi Gel, du skal bruge. Sådan her så mit hår ud i oktober 2024, og sådan her ser mit hår ud 6 måneder efter. Det er super nemt at lave derhjemme, og du skal kun bruge 2 ingredienser: hørfrø og vand. Start med at hælde 2 kopper vand i en gryde og bring det i kog. Og når det koger, så tilsæt en halv kop hørfrø. Lad det koge i et par minutter og skru derefter lidt ned for varmen, og så kan du lade det simre i 7-10 minutter. Indtil der begynder at komme det her hvide lag på toppen. Den er klar, når den begynder at få sådan en gelé-agtig konsistens. Brug en glasbeholder til opbevaring. Så er det færdigt, og du kan begynde at sætte det i dit hår.